Ja, jeg plejer jo altid lige at holde en lille tale her til nytår. Det vil jeg også gøre i år, selvom det er en todelt fest, kan man sige, hvor der både er et bord i Sorø og et bord her. Det er lidt specielt, men jeg er faktisk sikker på, at I også hygger jer i Sorø, og det gør vi også her på Amager. Men vi vil gerne sende en lille hilsen til jer her fra Amager. Mine tanker går i denne stund til året, der er gået. Et år, hvor vi, synes jeg, har haft det rigtig godt. Vi er blevet løbere her på Amager. Det har været sjovt at prøve. Vi har været alt for lidt sammen med dem fra Sorø. Det er ikke godt. Det vil vi gerne gøre bedre i det nye år. Vi vil starte med at holde en rigtig god nytårsfest for jer, når I kommer her i uge 6. Det glæder vi os meget til. Helt sikkert er det, at vi har tænkt meget på jer. Tænkt på alt det, I går og laver. I har jo rigtig gang i den der i Sorø. Ikke mindst dig, Margrethe, men også helt sikkert dig, Carla, som jo laver så meget, som vi får set alt for lidt af. Men vi tænker tit på jer, og ikke mindst her i dag, hvor vi jo plejer at være sammen og hygge os så meget. Mine tanker går også til over, der er gået i forhold til jer, Camilla og Titi, fordi at i år har jeg tænkt på reddet os alle sammen her i familien, og det skal I have en stor tak for. I startede med at redde mig. Jeg var meget syg, da året startede. Det var nok i februar eller sådan noget. Og jeg blev meget syg og fik feber og lungebetændelse. Og Emil, han synes, det var helt hen i vejret, og han ikke synes, han kunne passe mig. Så ringede han til jer, og så blev jeg taget til Vanløse, og skulle se serier om fede mennesker og samlere, og fik en masse mad og blev kørt til lægen, og alt muligt. Det var meget, meget fornemt. Så det blev jeg hurtigt rask af. Det skal jeg meget tak for. Emil blev reddet, da han blev forladt af sin mor, der skulle på tur med skolen. Så blev han fragtet til Vanløse og fik mad og smoothie og blev vækket om morgenen og så videre. Det var meget dejligt at tænke, at han var i gode hænder. Og Dina, hun blev reddet af mange omgange og har haft en fantastisk tid i Vanløse. Så vi skylder jer stor tak for det år, der er gået i hvert fald. Men skal vi ikke skåle her fra vores bord og sende en stor hilsen til jer her fra Amager? Vi tænker meget på jer. Skål! Og håber, I har det rigtig godt. Og vi glæder os til at være mere sammen med jer i det nye år. Det bliver meget bedre end det nye år. Ja. Og Gud bevarer Danmark og jer, og Gud velsigne jer.